Der kommer Dana iført fjerprydelser og det hele om et israelske flag. Dana International havde skabt de store overskrifter i 1998. Den tidligere mand, nu kvinde, havde deltaget og vundet for Israel med discohymnen Diva. Og det betød et gensyn med Jerusalem, der blev udvalgt som værtsby for ESC 1999. Præcis 20 år tidligere havde The International Convention Center dannet rammen om den israelske sejr med Halleluja, og ganske passende lagde centret atter lokaler til et internationalt Melodi Grand Prix. Fra start kom arrangementet i Israel i modvind. Ikke alene måtte der tages høje sikkerhedsmæssige hensyn som følge af den spændte politiske situation i området, men den lokale tv-station IBA var også i ganske omfattende økonomiske problemer. Tidsplanerne skred voldsomt, og det blev ikke bedre af, at IBA ret sent i forløbet droppede et ellers planlagt scenedesign, der på det tidspunkt allerede havde kostet arrangørerne mere end $100.000. Hos EBU var der betænkelige miner, men nye planer blev udtænkt i en fart, og sparekniven blev slebet. Et af de mere kontroversielle områder, der blev besparet, var det store orkester, som for første gang nogensinde ikke var til stede ved et internationalt Grand Prix. I stedet satsede man på live-vokaler til et præindspillet bånd, et tiltag, der den dag i dag stadig eksisterer og debatteres. Det blev en hektisk uge for de 23 deltagende delegationer, og var man ikke varm og svedig af nervøsitet før den store finale, så kunne vejret hjælpe til. Her sneg temperaturen sig i flere dage op i nærheden af de 48 grader. Det var ikke just optimale forhold for sårbare sangstemmer, og blandt andet den danske sangerinde Trine Jepsen havde vrøvl med halsen som følge af for meget aircondition. Han havde en begyndende halsbetændelse og har derfor fået en hestekur. Simpelthen. Men det var ikke det eneste problem for Trine Jepsen. Den kjole, hun skulle have på selve aftenen, var i sidste øjeblik blevet ødelagt hjemme i Danmark, så pludselig var der kun få timer til at finde en ny i Jerusalem centrum. Det var ikke panik før lukketid, men det var tæt på. Ej, den er fed. Ej, hvor er den fed. Kan du lide den? Ja, den er flot. Den er godt nok flot. Lige nu er det lidt hektisk, så nu glæder jeg mig faktisk til, at det bliver lørdag, hvis jeg skal være helt ærlig. Der sker mange ting rundt omkring en hele tiden. Det er selvfølgelig spændende, men man bliver også sådan lidt... Nu også fordi nu er vi nået så langt i den proces, at nu glæder vi os til, at vi skal stå på scenen og så trykke den af på lørdag. Ikke? Så blev det endelig lørdag, og det 44. internationale Melodi Grand Prix kunne tage sin begyndelse. Hele 3 værter indtog den farvestrålende scene. Fotomodel og tv-vært Sigal Shachmon, tidligere israelske deltager Daphna Dekel, og endelig Israels svar på Jørgen de Mylius, Yigal Ravid. Mesdames et messieurs. Ladies and gentlemen, welcome to the 44th annual 99 Eurovision Song Contest. Ideen bag det nye design og koncept var at vise den klassiske bibelhistorie over for det moderne Israel. Og det kom til udtryk i de små postkortfilm mellem sangene. For eksempel i det slovenske, hvor historien om Adam og Eva blev kombineret med israelsk mode og design. En ny regel var indført. Nu var man ikke længere bundet af at synge på sit nationale sprog, og det benyttede indtil flere lande sig af. Et af dem var Danmark, hvis bidrag denne gang nu blev sunget på engelsk og oversat til This Time I Mean It. Trine Jepsen havde fundet sig en kjole og sang duet sammen med Michael Tessel. So this time I mean it, oh baby. This time I mean it, and now, 'cause you got me going so crazy. Even though I don't know how. At Danmark overhovedet deltog i Grand Prix'et var egentlig lidt af et tilfælde. 3 gange i 90'erne havde vi været ude som følge af dårlige placeringer, og i Danmarks Radio var der ikke længere den store interesse for showet. Det var faktisk kun på grund af et personligt initiativ af delegationsleder Morten Karlsson, at der var dansk deltagelse i 1999. Set i bagspejlet var det en god idé. Trine og Michael skaffede Danmark en overraskende 8. plads,
og dermed garanteret deltagelse året efter. Sikker plads i det gode selskab var der også til en af favoritterne, der dog senere skulle blive genstand for en af årets største skandaler. Kroatiens Doris Dragovic sang Maria Magdalena. Doris Dragovic var en anerkendt sangerinde i hjemlandet. Hun havde tidligere deltaget for Jugoslavien tilbage i 1986, og denne gang kunne hun rejse hjem med en flot 4. plads i bagagen. Men flere delegationer protesterede over det kroatiske resultat. Der hørtes nemlig helt klart mandlige korstemmer i omkvædet. Disse blev ikke fremført live, og det stred imod EBU's regler. Kroaterne forsvarede sig med, at det blot var syntetiske lyde fra et keyboard, men lige lidt hjalp det. Kroatien fik fratrukket en tredjedel af sine point, men fik dog lov at beholde sin 4. plads. Things we've done in my dreams, my flashback memories. Öffne dich und lass ihn rein, hör den Kindern einfach zu, denn wie sie, so warst auch du. Mere skandale var der at finde i den tyske udvælgelse. Den nationale finale i Tyskland blev egentlig vundet overbevisende af den blinde sangerinde Corinna May med Hör den Kindern einfach zu. Men 4 dage senere opstod balladen. Journalister opsnusede historien om, at Corinna Mays vindersang faktisk var udgivet af en anden kunstner 2 år tidligere, og dermed ikke var berettiget til at deltage i Grand Prix'et. May blev diskvalificeret, og i stedet sendte tyskerne gruppen Surprise afsted til Israel med den ganske passende titel Reise nach Jerusalem. Sangen blev fremført på hele 4 sprog, tysk, engelsk, tyrkisk og hebraisk, og var et noget søgt forsøg på at nå så mange tv-seere som muligt. Men missionen lykkedes, og Surprise opnåede en ganske overraskende 3. plads. I den anden ende af skalaen fandt man det spanske bidrag, der blev fremført af Lydia. Hun havde allerede som 16-årig solgt platin i hjemlandet for sit debutalbum. Grand Prix'et blev dog en temmelig ubehagelig oplevelse for den unge sangerinde, der mest af alt blev kendt for sit kontroversielle tøjvalg. Blandt Grand Prix-fans er Lydias farverige outfit en fremtrædende vinderkandidat i kategorien alle tiders hæslige Grand Prix-kjoler. TV-seerne var heller ikke begejstrede, så det blev til en sidste plads og kun et enkelt point for No Quiero Escuchar. No quiero escuchar tu voz susurrar que me has querido. Sé cuál es la verdad. Quise confiar y me has mentido. Pointmæssige pryl var der også til Cyperns Marlene, der ellers blev regnet blandt favoritterne hos både fans og bookmaker med den energiske Vane Erotas. Vokalmæssigt var det ikke just kønt, og Marlene klagede efterfølgende over, at hun under sin optræden overhovedet ingen lyd fik i sin øresnegl. Undskyldning eller ej, kun Storbritannien belønnede Cypern med point, og dermed måtte Marlene rejse hjem med en chokerende næstsidste plads. Netop Storbritannien havde indtil 1999 haft den fordel af at kunne synge på engelsk som en af de få nationer. Men med den nye sprogregel fik briterne den fordel spoleret,
så nu fremstod deres bidrag blot som middelmådigt og ordinært. Pigerne i Precious havnede midt i feltet med Say It Again. Trods den manglende succes i Grand Prix'et opnåede Precious alligevel en del succes på den engelske hitliste, blandt andet via deres debutalbum, som i øvrigt blev produceret af det danske makkerpar Cutfather and Joe. Året efter gik gruppen i opløsning, og kun Jenny Frost fortsatte de succesrige takter. Hun skulle nemlig blive en del af den kendte pigetrio Atomic Kitten. Det endelige opgør om årets sejr kom til at stå mellem to nordiske lande. Fra Island deltog sangerinden Selma med All Out of Luck. Gennem hele forløbet blev islændingene regnet som seriøse vinderkandidater, noget som man absolut ikke var vant til på øen mod det kolde nord. Men på selve aftenen blev sangen særdeles godt modtaget i salen, og med den visuelt stærke optræden fik Island sin bedste placering nogensinde. Selma nåede helt op på trin 2 på medaljeskamlen, og selvom hun var snublende nær den helt store triumf, så var der ingen skuffede ansigter hjemme i Reykjavik, hvor hun fik en heltemodtagelse. 6 år senere forsøgte Selma at gentage succesen i Kiev med If I Had Your Love, men ved den lejlighed formåede hun overraskende ikke at gøre sig gældende. Årgang 1999 var inde i en rivende udvikling, både med hensyn til regler og nye musikalske græsgange. Det sidste blæste svenskerne dog på, for de stillede op med en temmelig gammeldags komposition, der hyldede de gyldne ABBA-dage. 1000 og en nat blev inden turen til Israel oversat til Take Me to Your Heaven og fremført af Charlotte Nilsson. Take me to your heaven, hold on to a dream. Omkvædet var måske aftenens mest klassiske og genkendelige, noget som åbenbart faldt i de fleste tv-seriers smag. I hvert fald blev det i sidste ende klart, at Sverige efter ABBA, Herreys og Carola nu kunne tilføje et fjerde navn på listen over internationale Grand Prix-vindere. Nu skal vi lige kigge en gang ud, hvad der sker bag scenen. Men Island overgav sig ikke uden kamp i den spændende afstemning, hvor vores nordiske brødre hurtigt trak fra i toppen, uden at kigge sig tilbage. Blandt andet blev Danmark ladt i stikken, og i lang tid lå vi ubehageligt lavt på listen, uden ret mange point. Men pludselig blev der også kigget i dansk retning, særligt da altid flinke Island afgav deres point. And finally, Denmark, 12 points. Sådan! Hvor vi holder af dem deroppe på Island. 12 point til Danmark. Det kan nok være, at smilet blev større i den danske lejr. Stille og roligt kravlede vi mod den sjovere halvdel i tabellen, for til sidst at ende som nummer 8. Succesen var hjemme. Men den svensk-islandske dyst kunne ingen modstå. Det var her, at vinderen skulle findes. Og nu begynder det at ligne noget for Island. Og Sverige får 12 point. And the final 12 points goes to Sweden. Of course. And finally Iceland. Ja. And finally Israel får 10 point, og Island får 12 point. Iceland 12 points. Og Island får 12 point.
And finally, Sweden, 12 Jeg tænkte nok. Sverige får 12 point. And finally, Sweden, 12 points. Og Sverige får 12 point. Ja, så må vi sige, at det her med er afgjort. Sverige er faktisk aftens vinder. Det kan ikke ændres på nuværende tidspunkt. And we're very proud to hand over the full 12 points to our neighbors, Sweden. Sweden 12. Og det er Sverige, der endnu en gang løber med 12 point, så hermed fastslog de med 100% sikkerhed deres sejr. Der er ingen, der kan være i tvivl om det. De vandt med 163 point foran Island med 146 og Tyskland med 140. Med de sidste stemmer på plads blev sagen dog afgjort. Sverige havde endnu en gang vundet, og Charlotte Nilsson måtte atter på scenen for at modtage publikums hyldest. Ja, det är en sån fånig fråga, men det måste ju ställas. Hur känns det? Jag tror inte jag har förstått det här än. Alltså jag är helt genomsvett och liksom titta på den fantastiska kören. Titta på kören. Ja, nej, det känns ju helt fantastiskt. Jag tror inte jag har förstått det än. Och sen var det så otroligt tajt i toppen. Så, och Gabriel har sagt hela tiden, det är ingen snack, vi vinner. Och jag kände, ta det lugnt, det är inte över än. Hjälp. Charlotte Nilsson blev senere gift og har i dag skiftet efternavnet ud med Pirelli. Og trods den store triumf i Jerusalem og Melodifestivalens betydning i hjemlandet, har hun aldrig haft lyst til atter at prøve lykken i Grand Prix'et. Hun har flere gange udtalt, at man bør stoppe på toppen. Til gengæld har hun sidenhen prøvet værtsrollen 2 gange i Melodifestivalen, udgivet indtil flere CD'er, og er i det hele taget et etableret navn i den svenske underholdningsbranche. Dana International var jo hele årsagen til, at årets ESC befandt sig i Israel, så selvfølgelig måtte hun på scenen for at overrække vindertrofæet, der åbenbart var tungere end som så. I de få sekunder Dana var på scenen, lykkedes det hende alligevel at stjæle alles opmærksomhed med et knap så elegant fald direkte i europæisk primetime TV. All right, I think everything is fine now. Ladies and gentlemen. Og Charlotte Nilsson? Tja, hun prøvede vist at finde en passende grimasse. Da det jo netop var 20-års jubilæet for den israelske sejr med Halleluja, så blev alle deltagere lidt utraditionelt budt op på scenen for at fejre den klassiske Grand Prix-vinder. Ingen af sangene fra 1999 vil nok nogensinde blive fejret på lige så behørig vis.